Woohoo! Jamen, så er det faktisk lige ved at være tid til, at sæsonen den går i gang. Der har lige været en dame med en stor pakke til mig her, og jeg tror, at det er en af de nye skierne. Så jeg har været ude og få en masse bilgrej, og så lige om lidt, så skal mig og Nikolaj ud og hente en helt ny bil, eller en helt brugt ny bil, som vi skal købe. Her introduceres den røde racer, aka Lynn McQueen, den som skal være vores tapre og frem for alt trofaste følgesvend gennem hele vinteren, håber vi. Prøv lige at se, kæmpe bagage. Jeg kan sove derinde. Ja, yeah, det gør du da også. Prøv lige at kæde. Nu er vi i Majerhofen. Vi er på vej op med gondolen her. Det er anden dag, vi skal herover stå. Og der har været faldet noget sne. Det var ret nødvendigt, for at der var fuldstændig grønt ned dagen, da vi kom. Reach the city steps tonight. Following the power lines. At time back. Det var ellers tæt på, hva'? Det var bare ikke så blød i landing, som jeg havde forventet. Øj, det var der ikke helt, hva'? Men jeg må lige op og prøve en gang til. Vi får trænet det til sæsonen. Vi ses om lidt. Der er så meget sving fornemmelse. Det er det der med, at man skal lidt længere ud, før den bliver nedad igen. Ja. Jeg skulle da meget gode ture. Rightside 72 på, og Lipslide 54 på. Det tror jeg, så er det ved at være meget godt. Reach the city steps tonight. Following the power line. Kan jeg gå ned i gang før? Det skal du gøre. Fandt jeg ud også, at jeg ikke kørte her. Men det er fint, at vi tager her. Bare at sige det.